Hej Carsten. Hej Per. Ved du hvad, Carsten? Jeg har fået en helt vild idé. Det lyder spændende. Det lyder virkelig godt. Ja. Hvad kunne det være? På søndag, Ja. lige efter gudstjenesten, vil jeg gerne invitere alle sammen over i Nørnes Kings Børnehus og spise pizza. Det lyder da fantastisk. Hvordan er det nu med dig, Nørnes Kings Børnehus? Du leder derovre, ikke? Jeg er leder derovre. Jeg skulle være sikker på, at du leder. Jeg kan ikke bare være en af medarbejderne, der har fået en vild idé. Ja. Ej, det glæder vi os virkelig. Ej, det lyder virkelig godt. Ja. Hvorfor skal vi derover? Jamen altså, jeg tænker, at jeg kunne godt tænke mig at vise vores hus frem. Og så har vi jo et samarbejde. Ja, vi har Nørlands et samarbejde. Kirke og Nørlands Kings Børnehus. Ja. Hvor vi arbejder sammen på mange forskellige områder. Og det her, det kunne jo så være en af dem også. Ja. Hvor vi ligesom viste vores lækre hus frem til alle, der var interesseret i det. Ja. Og så fik de også noget at spise for vores gode køkken af. Fantastisk. Ej, det er sådan et tilbud, man ikke kan sige nej til. Nej vel? Ja, for vi vil også gerne være kirke sammen på den her måde. I børnehuset og i kirken og have et godt samarbejde med hinanden. Ja. Carsten, tror der kommer nogen? Jeg håber, der kommer. Kommer du ikke? Ja, det er mega komme. hyggeligt. Kom nu over. Ja, et dejligt sted her i byen i Nørre. Det er det i hvert fald. Ja. Vi ses på søndag. Vi ses. Ja.